Anders, kan du ikke køre lidt hurtigere? Altså, har du set, hvor jeg kører hen? Jeg synes bare ikke, at du virker, som om du er på vej til et bryllup. Altså, vi skal være der lige om lidt. Prøv, Emil, jeg kører så hurtigt, jeg kan. Gør du? Ja. Anders? Den er ikke død. Hvilsen starter om 20 minutter. Okay, kan vi ikke ringe til Dyrenes Beskyttelse? Så måske kan de nå at komme og hente den. Anders, den overlever jo ikke. Og måske hvis vi ringer hurtigt, så kan de nå at redde den, og så... Fint. Jeg ringer til Dyrenes Beskyttelse. Og så ringer du til mor. Nej, mor, lad være! Hvorfor det? Fordi brylluppet starter om 20 minutter. Hej, mor. Hvad er der? Jeg har... Er I på plads alle sammen? Jeg ved ikke... Eller jeg tror, folk er der, men... Eller, jeg ved det ikke, mor. Det... Hvad mener du ikke ved det? Er du ikke i kirken? Vi er der ikke helt nu, så... Vi starter om et kvarter. Altså, vi bliver videt om et kvarter. Jeg har ramt en hjort. Okay, og nu ligger den bare og bløder foran, og den er stadig i live, og jeg bliver nødt til at gøre noget for altså. Mor? Hvad så? Hvad sagde hun? Ikke så meget. Hvad sagde Dyrenes Beskyttelse? De sagde, at vi skulle blive ved den, indtil de kommer om cirka 30 minutter og aflever den. Aflever den? Ja. Ja, den ligger jo og lider. Fint, så... så venter vi. Men vi kan ikke vente på dem, så kommer vi jo for sent. Jamen, Emilie, vi kan ikke bare efterlade den her. Anders, jeg tror ikke rigtigt, den giver en fuck for, om vi er her eller ej. Nej, måske gør den ikke det, men vi kan stadig bare køre. Dyrenes Beskyttelse sagde, at vi skulle blive, Fuck dem, vi har ikke tid. Jamen, vi kan ikke bare lave en hidden run. Så gå ud og dræb den. Du tager dig sammen nu, og så gør vi det sammen. Enten så går du ud og dræber den nu, eller så kører vi. Hvorfor er det, jeg skal gøre det? Hvorfor kan du ikke gøre det? Fordi det var dig, der kørte den ned. Ja, men var det ikke dig, der sagde, at jeg skulle speede op, hva'? Jo, Anders, vi havde fucking travlt. Vi har fucking travlt. Så mand dig nu op og gå ud og dræb den.
Måske er mor ret. Måske er du bare fucking svag. Her. Hvad? Her. Tak have været. Det er din hjort. Det er dig, der skal skyde den, Anders. Ej, kan du ikke gøre det? Nej, jeg kan ikke gøre det. Nu kommer du her. Kom, mor. Nu tager du denne her. Kom. Lad være! Stop! Du skal ikke stå der og flæbe. Du skal ikke. Du er min dreng. Du er min dreng. Og du opfører dig ordentligt, og du gør det her sammen med mig. Er du klar? Nej, slip mig! 1. Nej. 2. Lad være! 3. Lad være! Anders? Kommer du? Nej. Jeg kommer ikke. Hvad fuck taler du om? Vil du hellere blive her? Ja. Ja. Mors bryllup starter seriøst lige om lidt. Okay. What the fuck, Anders?